Hej så alle sammen, og velkommen til endnu en video på den her kanal. Jeg er Jol. Okay, vi har lige J og M med, som der giver meget mening med vores navn. Super M J. Så jeg er M, så jeg er en pige, og J er en dreng. Okay? Jo. Så i dag der skal vi simpelthen spille noget, der hedder Uno. I kender det måske fra derhjemme. Men i dag, der skal vi se, at man spille det online. Så lad os... Jamen, nej, det behøver jeg ikke. Okay, men lad os gå i gang med at trykke på online. Synes du, at vi skal spille med 2 spillere, eller 3 spillere, eller 4 spillere? Vi starter med 2. Okay, vi starter med 2. Og man spiller med 500 kroner. Eller 100 kroner, eller 50. Og vi spiller bare med 500 kroner. Så... Nej. Nej, men jeg tænker... Okay, det er sådan her. Så jeg tænker, jeg gerne vil spille med 3 spillere, så vi går i gang nu. Og M starter, så det er mig. Så lad os lige vente på, at der kommer nogen spillere. Det bliver spændende, hvem vi skal spille sammen med. Ja. Eller hvis der overhovedet kommer nogen ind. Yes. Så kom der nogen ind. Og det er mig, der starter. Så tænker jeg, at jeg lægger denne her. En 7 og grøn. Og forresten, vi har spillet det her spil før, så derfor har vi så mange penge. Jeg har. Nej, vi begge to har. Det her, det går rigtig hurtigt. Ej. Hvilken farve er det? Hold. Ja, men det vidste jeg jo ikke. Det er ikke lige altid, man lige spiller det ud nu. Ej, man kan ikke lægge 2 på en gang. Ja. Ej, hvor irriterende. Man kan se, hvor man... Ej, de springer over mig. Ja, sådan er det jo. Der er også tid på, hvor lang tid det er, at man lige gerne gider. Eller, hvor lang tid det er, man har til at lægge et bestemmelse for et kort. Så. Jeg tænker, vi snart skal have lægget den der 4+. Det kunne være spændende. Nej. Ej, de samarbejder så meget. Det føler jeg. Føler du ikke også om det? Okay, åh, det er mig. Så blå. Så vil jeg, hun springer over. Ej, hun har jo kun 1 kort. Wow. Ja, jeg gider ikke lige at springe hende over på nu. Hun kan måske ikke. Jeg føler sådan, at de der 2 kender hinanden, de samarbejder. Ja, vi kan lige give hinanden en chance. Ej, ærligt. Åh, man kan se noget her. Okay. Jeg tror lige, det var min tvær. Upsie. Ja. Åh nej, jeg glemte at sige Uno. Jeg er så dum. Nå, men sådan er det bare. Det er faktisk ret hyggeligt at spille Uno med nogen, man ikke sådan rigtig kender. Yes. Jeg er nået lige at sige Uno. Okay. Jeg siger wow. Oh. Yes, okay, men jeg har... Eller vi har... 1.500
kroner. Så vi har måske spillet det her lidt, for at vi lige skulle kende spillet helt. Okay. Jeg ved ikke lige, om vi kommer til at vinde i den her runde, for de har jo 2-4 kort. Så... Men jeg har også kun 2. Nu har jeg sådan set 3. Lad os lige kigge herop. Et godt spil. Ja, det kan man godt sende. Jeg håber ikke, den her kommer til at tage alt for lang tid. Nu er den her video varet i 6 minutter, så... Jeg ved ikke lige helt om... Hvor lang tid den her video lige skal vare. Nå, ej. Ej, jeg så ikke, jeg havde en etter. Ej, jeg er dumt. Nu har han bare... Okay. Ja, jeg så ikke lige, jeg havde en etter. Godt mind mig om det, jo. Ja, nu er det her spil jo snart ved at slutte, så jo også kan få lov. Nå ja, det går den anden vej. Og jeg synes lige, det skal være den samme vej som før. Og jeg nåede lige, og jeg sagde, Ej. Nå jo, de springer over en. Jeg glemmer bare, at de altså springer over en, når de lægger 2 plus eller 4 plus. Mm. Hallo? Nå jo, hun springer over mig. Jeg glemmer hele tiden, de springer over mig. Det går lige så stille herfra. Dårligt. Ej. Hvad? Jeg går på 3. plads. Du har... Biskot. Ja. Okay, så er vi tilbage igen. Der kom lige en lille fejl, men... Så lad os lige lave den her om til en dreng. Så du får lov til at vælge, hvordan den skal se ud. Ja. Okay. Jeg kan se deroppe. Nej, den er stadigvæk en pige. Sit. Yes. Okay. Så tager du online. Og så må du vælge, hvordan. 3 personer, eller 2 personer, eller 4 personer. Og du spiller om 500 kroner på højkanten. Okay. Yes. Jeg ved ikke lige, hvorfor der er en pige, men... Det skal nok gå. Men nej. Jo. Jeg tror ikke, det der virker så godt. Ej, han har al sin tid... Ej, han vidste ikke, det var hans tur. Ej. Du må også godt snakke lidt, jo, ikke? Ja. Hvordan er det med dig? Der er lige nu spiller. Så er det din tur. Og jo, synes du, det her det er et godt spil? Ja. Synes du, at dem derude skal spille det? Ja. Okay, skynd dig at sende noget. Okay. Ja. Så husk nu lige, like den her video. Og subscribe. Ja, subscribe os. Men først lige like den her video, når I ser den her video færdig. Fordi så bliver vi nemlig rigtig glade. Og vi sender flere videoer ud. Ikke? Mhm. Ja, det var det. Mhm. Okay, men... Kan vi da?
Yes, du vandt. Yes. Lige en lille fejl igen. Men hvorfor står der den dreng nu? Okay, så skal du vel lige om til en pige. Var det ikke den? Nå, det var den her, jeg valgte. Så... Okay. Lad os gå i gang. Og jeg tænker også, at jeg spiller med to spillere. Ellers så tager den her video lidt for lang tid. Hvad kan man bruge pinderne? Skriv i kommentarerne. Ja, hvad var det der, du lige sagde? Jeg tror ikke, det kom helt rigtigt ud. Hvornår kommer der en ind? Lad os prøve igen. Okay, vi er begge to piger. Jeg tænker, vi starter med... Nå. Så trækker jeg desværre et kort. Yes. Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal sætte. Det er faktisk ret hyggeligt at spille. Uno, synes du ikke også, det gjorde? Ja. Især når det er sådan her. Og nu har jeg kun de gode kort tilbage, og hun har 8 kort. Nu har hun 9. Og hun har stadig gjort det. Jeg elsker, hvad det er. Og jeg giver dig lige nogle farver. Jeg er ligeglad, hvad det er. Ja. Nemt nok, jeg kom på en første plads, yes. Så er vi tilbage igen. En mere teknisk fejl. Men jeg er lidt klemme. Ja, yes. Nu siger vi bare lige den fejl, ikke? Okay. nu håber jeg, at det virker for dig. Yes, men nu er det jo din tur. Så ja, du må bare gå i gang. Og du spiller også med to spillere. Vi venter og venter og venter på, at der kommer en ind. Og venter. Og venter og venter. Okay, du spiller mod en pige, og Emilie, er du en dreng? Husk nu, du også skal skrive noget. Åh, det er din tur nu. Okay. Jeg troede lige, jeg kunne være med i musikken. Jeg prøver at være med i musik, men det kan jeg ikke. Jeg er sikker på, at det her det lyder bare mega dårligt, når det er, jeg gør det. Nu er den jo blå. Ja. Jeg tror, det vil være lidt kedeligt, hvis vi kun er stille. Ja. Tror du ikke også, ja? Og man kan sådan set se, hvor man trykker henne. I kan se, hvor vi trykker henne. Og du kunne lige nu at sige Uno? Ja. Godt. Før glemte, den første runde, der glemte jeg at sige Uno. Det var ikke særlig godt. Siger hun Uno. Jo, du bliver nødt til at gøre noget klogt. Ja, det er også bare rigtig klogt. Jo, Bæv, hun kom på den første plads. Du kom på den Ja. Så er vi tilbage. Lækker lidt. Men jeg tænker bare lige, at vi vil sige farvel herfra, ikke? Like. Husk nu at like og det rolle
og den røde subscribe-knap. Ja. Altså, nogen står subscribe med, og nogen står abonner. Så bare det en af delene. Hvad der nu står ved jer? Husk nu at have en rigtig dejlig sommerferie. Ja, og giv selv til Stulle, så efter sommerferien er der stoler. Ja, efter sommerferie, der er det skoletid og arbejde, eller måske børnehavetid og arbejde. Men nu har vi spillet et minut til den her slutning, så hej hej! Yay.